Halløj, så god dag, goddag og velkommen til Kevin Spand og fredag. I dag der spiller vi The Sims 4. Ja, hvis nogen har set en video lagt tidligere op i dag, så fortalte jeg ligesom, at der havde været nogle videoproblemer. Og det inkluderer så også, at min rigtige random fredag video, der skal op i dag, den er ligesom ikke mere. Så det her, det bliver et hastet projekt. Så ja, jeg håber, I kan bære over mig i hvert fald, eller så jo. Udover det, så jeg ved ikke, vi tager bare en stille og rolig gennemgang af det her. Det er lang tid siden, jeg spilte det, så jeg kan ikke engang finde ud af halvdelen af det, garanteret. Hvad skal vi kalde ham? Hvad med Hvad kan vi kalde ham? Jeg har ingen... Jeg har ingen idéer. Det er random, ja. Bo Lund hedder han. Simpelthen, det her det er Bo Lund. Det kan I se på grund af det her pornstars her. Det er sådan... Det er bare... Altså perfekt. Gusha Buenko. Ja, det er en stemme for en Bo Lund. 100%. Jeg kan bare mærke det. Og hvad er Bo Lund for en person? Han er en... Han går lige penge. Han gider gerne have mange penge. Altså, han er virkelig den der type, man virkelig ikke kan lide. Jeg mener, elsker noget. Og han skal bare have den værste personlighed generelt. Han er ond. Han er afskyelig ved andre mennesker. Hvad kan vi sige? Han er materialist, ja. Ja. Det der, det er bare... Det er en boløn, det her. Han er vel også en lidt en snob, når vi tænker på det. Ja, det der, det er perfekt, det er boløn. Hvad er fint med en boløn her på? Altså, her sådan noget... Ej, jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes ikke rigtigt, det passer ind i hans stil. Altså, det ser fedt ud, men ja. Altså, Bo Lund. Ja, det der. Ej, vent. Det der, det er en Bo Lund. Det er fandme fantastisk. Og han har jo selvfølgelig pink hår, som alle fantastiske mænd nu har. jeg har ingen anelse, så hvis du har pink hår, så er du fantastisk, ved du nu. Intet spørgsmål. Bare en konstatering. Han skal forholde det pornstars. Okay, den er bare... Ja. Ja, hvem griner af ham her lige nu? Okay, der er Frida hjemme. Det ser ret fedt ud. Han skal vel ikke have hat på. Vi er nødt til at fremvise hans gode ydre, som at sige. Eller så man kan... Ja. Skal han have sådan en... Jeg tænker sådan nogle briller her. Altså, han kan godt lide pink. Det er vi enige om. Det er hans yndlingsfarve nu. Intet spørgsmål. Pink er det bedste. Intet kan slå pink. Generelt. Det er bare konstatering. Og det er ved at være jul. Jeg skal have sådan en fin sweater her på. Det her, det er bare en fantastisk sweater. For at være ærlig, den ser ret fed ud. Jeg kan gå med den. Jeg har ingen tøjsmag alligevel også, så I skal ikke tænke på mig. Jeg kan faktisk godt lide hans bukser. Jeg ved ikke, skal det ikke være dem? Nej, faktisk bedre lige dem der. Ja, han skal have nogle sko, der ligesom matcher lidt det her ydre. Sådan. Ej, kan man få dem her? Ej, okay, han skal ikke være en klovn, jo. Altså, hvad tænker jeg på? Han er jo en super sej gut, der har den fedeste sweater på i verden. Okay, han ser ret kedelig ud i formelt tøj. Vi gider ikke bruge hele dagen her, så vi går ligesom bare videre. Bo Lund alle sammen. Tag et ordentligt billede. Kom nu. Ja, det der, det ligner en, der vil angribe os om natten, og
have hans vej. Okay, det var måske for, det var måske for ekstremt joke. Ja, undskyld, det var for det. Han vil nok bo i den der sandområde der. Han kan godt finde på at bo i det her hus, synes jeg. Det er lige lige Bolundhuset. Det skal være møbleret. Okay, ja. Yeah. Nå, men imens vi alligevel har set den her fine loading-skærm, så tænker jeg ligesom, at jeg kan lige snakke om en juleaften-special-video, jeg tænker mig at lave. Det plejer jeg nemlig at gøre. Jeg har i hvert fald gjort mange år efterhånden. Har vi ikke nogen computer? Hvad fanden er det for noget? Hvem har ikke en computer i den her tid? Han er sgu da nødt til at have en computer for at få et arbejde. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om, men jeg er lige nødt til at ordne en computer, så kan vi komme tilbage til samtalen bagefter. Jeg mente, ja. Skulle have en computer? Det kan ikke nytte noget. Hvor? Kom der, så. Det er et fantastisk computer at bo et sted. En rigtig fin stol her. Og skal den have den her. Godt. Har den sådan en bog og jule? Den kan lige hænge der. Okay, godt. Tilbage igen. Men jeg tænker, eller min plan er ligesom at lave en julespecialvideo. Som jeg plejer, som jeg også sagde før. Og det jeg egentlig har gerne givet at høre, det er generelt bare, hvilket spil I gerne gider se mig spille. Det plejer at være en video, der var en time, og så spiller jeg sådan tre forskellige spil. Den ene er, hvad jeg vælger, og så to andre, hvad I vælger. Og det plejer sådan at være okay hyggeligt, synes jeg. Lad mig se. Ja, han skal være en forbryder. Han er perfekt med klip til mig. Nå, men det plejer at være sådan tre forskellige spil, jeg spiller. 20 minutters varighed for hver. Og bare for at få tiden til at gå for nogen, om julen er planen i hvert fald. Så hvis der er noget specielt, I gerne gider at se mig spille, så må I gerne skrive ned i kommentarfeltet. Jeg tænker faktisk også at, hvad hedder det, forøge den her tid på en time til 1 time og 20 minutter, hvor de 21 minutter kommer til at være et spørgsmålsrunde, hvis nogen har spørgsmål til mig. Så hvis I har spørgsmål igen, så må I også godt skrive ned i kommentarfeltet, så vil jeg tage det op i den her julespecialvideo. Det kan godt være, at I har nogle spørgsmål omkring YouTube eller andre områder, som I lige tænkte, I gider vide noget mere om. Så vil jeg gerne prøve at gøre mig bedst på at besvare det. I kan spørge om alt. Det er bare sådan, I ved det. Jeg synes i hvert fald bare, at I skulle bringe det op, sådan I ved, at der kommer en julespecial video. Okay, han hygger sig. Og hvad kom jeg fra? Bare sådan I ved, jeg laver en julespecial video, og at I har muligheden for at vælge to af de tre spil, jeg kommer til at spille i den her video. Og så laver jeg også en spørgsmålsrunde, som hvis I har spørgsmål til mig, så stiller I bare det her, så vil jeg gerne besvare dem. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad I kan finde på at spørge om, men det er et eller andet sted lidt ligegyldigt. Vi spørger bare om, så prøver jeg at besvare så godt, som jeg kan. Hvad fanden laver du? Der er en troller. Ja, okay, han troller simpelthen på nettet. Det er en, ja, jeg er ingen kommentar. jeg håber mindst, at han er en god troller. Yes. Hvad skal du bo? Skal du have noget Nej, bo. Glor du bare på okay, han nyder bare lige hans nye aktiv. Køb et svømmebassin på mindst 1x1. Så en pøl mindst. Kritiser nogen. Okay. Vent. Nej, jeg tror faktisk, jeg rammer siden af hver eneste gang. Vi skal hen og være en snob over for ham her. Vi skal nemlig vise vores sweater frem. Der er ikke nogen, der har sådan en fed sweater som... Åh, det røvhul, han kører os næsten ned. Åh, ja. Nå. Tak. Prale egen del. Bare fordi, at vi kan. Åh, ja, vi røvhuller.
Flere valg, led ballad. Orphan, Kabura. Walks a thorf. Nedgør. Sombo. Droba, droba, droba. Sika niba. Hvad var det, vi skulle gøre? Vi skulle kritisere nogen. Vi skulle kritisere ham. Nej, vi siger ikke undskyld. Vi er, eller, Bo, han siger ikke undskyld. Altså, jeg mødte Bo. Han undskylder ikke for noget. Og han gik. How rude. Prøv lige at se. Lyv om karriere. Jamen, uhøflig præsentation. Eller ikke. Oh my god, Nina. Det er ikke det, hun hedder. Jeg kan ikke nå at sige det. Er det Nana eller Nina? Det er Nana. Okay, Nana er toft. Så hvorfor bliver du ved med at sidde med ham? Han er lige... Hvorfor sidder du med Bo, Nana? Det er sgu da dumt at sidde med ham. Han er røvhul. Du har lige mødt ham. Og han nedgjort dig. Inden hun ser suge ud. Hun ser rigtig suge ud. Okay. Jeg føler ligesom, vi har gjort, at han får venner. Hvilket er lidt mærkeligt. Det plejer altid... Eller det var ligesom den modsatte effekt, hvad jeg håbede på. Ja. Jeg ved ikke, hvordan Bo han gør det. Hvornår skal han ind til på arbejde? Han skal på arbejde hver dag. For mig ser det ud til at være hver dag. Ja. Fra 17 til... Kan vi fornærme hende her? Præsentation. Kom her. Okay. Start med vanvittige rygte. Okay, det her det kan godt virke lidt creepy. Jeg ved ikke, om det kan virke creepy, men den her mand, der ser unik ud på en bænk alene med et barn, han ikke har mødt før. Okay, det er måske mig, der var overdrevet. Du skal nedgøre hende. Hun kan ikke være din ven. Vi lever så meget. Man. Han kommer til at være uvenner med alle. Og jeg håber virkelig, at han bliver uvenner med alle. Han er fantastisk. Bo Lund. Det er en favoritfigur lige nu. Skal der ellers andet? Han snakker bare for nær om alle folk på bænken. Åbenbart så sidder børn hen ved ham, og snakker også med ham. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Han fornærmer igen folk, og jeg vil ligesom tro, at det vil have en virkning på, at man ikke gider snakke med ham. Ved ikke, er det bare mig? Det er måske bare mig. Honken? Shunke Bwopso. Fribs. Plemis Yisu. Fribs. Vol Fleeb. Balkroga. Sparf Ursh. Orgi Teka Blains. Forbees. Shroof Clave. Flarkum. Arben Tof Benor. Du får ikke lov til at gå. Vi er ikke færdige. han er allerede hul. Det er fantastisk. Han ser så unik ud, og han fornærmer andre. Jeg håber virkelig, han kritiserer folks tøjvalg, bare generelt. Det ligner nemlig lige ham. Åbenbart bliver han venner med dem. Hvad er der med det der? Du kan ikke bare blive venner med folk.
Skal han tåle? Søg på nettet. Okay. Hvad står der? Opgiv, der stopper. Ja. Fint, ser du på. Piler. Ah, nyhedsartikler. Okay, fair nok. Nu skal jeg på arbejde kl. 17. Ej. Det er sådan en lang tid. Jeg keder mig. Er der andre, vi kan fornærme på vejen? Vi kan godt lige fornærme folk, åbenbart. Eller jeg kan nok. Men, ja, Bo mener jeg. Bo kan lige fornærme folk. Næmme, jeg kan ikke. Hvad mener hvad? Okay. Han tåler, gør han ikke? Jo. Kendt de her bruske. Ja. Ej, han skal toilet. Ja, send op på toilet. Kan så. Du kan ikke tåle hele dagen, kan du? Eller kan jeg nok. Jeg skal sgu ikke sætte spørgsmålstegn ved det i hvert fald. Er der ikke nogen... der er flere folk herinde. Hvad står der? Kurt Gofort. Eller Fort. Jeg kan ikke nå at læse det. Fort. Kofed. Dude, stop. Kofed. Nå, jeg mener... Folken, stop! Jeg ved... Nej, okay, det var en dude. Jeg ved det ikke! Dig der, stop! Jeg ved ikke, hvad du er! Er du en di eller en præng? Jeg vil bare varme ordene igen. Jeg kan ikke huske det. Løb de lige forbi hinanden? De løb lige forbi hinanden. Okay, det er et mærkeligt ritual, det her. Han er legesyg. Ja, okay. Fair nok. Yes, hvornår var det, han skulle afsted? Var det ikke klokken 17? Jeg ved så ikke lige, om den her dag, den tæller. Nå, han er ferie. Okay. Fremik Shinichi. Borl, Pathamion. Nasine Pafarbol. Mhm. Jibs, Tombra. Skibs, Zabula. Påstår en kriminel bagmand. Ja, det er sjovt. Giv falsk tillid. Strange. War gonna tell. Oh, Antrip. Blur is a wall. Imbaru nu. Ubre. Nå, awkward samtale. Okay. Ja! Okay. Ja, jeg tænker også snart, det er tid til at være... Okay, men jeg tænker også, det er tid til at afslutte den her video. Så ja, jeg håber, du fandt videoen underholdende. Og jeg har ikke så meget at sige. Ja, det er egentlig bare det hele. Så ja, kan du hygge?